Hej. I den her serie af videoer, der vil jeg prøve at vise jer, hvordan man ved hjælp af Unity 3D kan lave et computerspil øh, i 2D. Spillet det skal være et øh, Flappy Bird-agtigt spil, som jeg vil kalde Floppy Beard. Så jeg starter et nyt projekt. Øh, I kan se, at jeg har Unity åbent her. Jeg vil starte et nyt projekt ved at gå op i File og vælge New Project. Jeg skal starte med at finde et sted, hvor alle stumperne til spillet skal ligge. Og jeg har det fint med, at det ligger i dokumentmappen. Og så skriver jeg bare spillets navn. Floppy Beard. Så i mappen Floppy Beard under Documents kommer alle spillets dele til at ligge. Sammen har man mulighed for at importere nogle pakker. Dem, det vil vi ikke gøre. Vi skal ikke bruge dem. Og så vil jeg vælge hernede, at det skal være et 2D-spil. Og så trykker jeg på Create. Så kan man se, at Unity starter op på ny. Og giver os en brugerflade, som vi ser her. Og som vi øvrigt også så lige før. Så lad mig i den her video kort gennemgå, hvordan øh, brugerfladen ser ud. Og hvad vi skal bruge de enkelte dele i brugerfladen til. Så der er ligesom... Brugfladen ligesom delt ind i nogle øh, felter, og her i midten, det store grå her, der har vi øh, det, der hedder Scene View. Så det er det, kan vi, det, er det vi sådan set bygger øh, de scener, der skal være i spillet. Hvis vi trykker på fanebladet Game, så kan vi se, hvordan det ser ud, øh, hvis man skulle til at spille spillet. Jeg går lige tilbage til Scene. Øh, der er nogle knapper heroppe i midten, der øh, er en playknap, som man kan bruge, når man vil prøve øh, at spille spillet, som man har lavet det indtil videre. Der er jo øvrigt en øh, mulighed for her at se, øh, se sit spil, øh, hvordan det er bygget op øh, som 3D. Øh, selvom det er et 2D-spil, så betragter Unity egentlig øh, verden, scenerne man bygger som øh, i 3D. Og det kan vi vende tilbage til senere, hvordan man kan bruge det. Over til... Nej, lad mig starte hernede. <coughs> øh, for neden, der har vi... Øh, øh, hvad skal vi sige, en, en slags mappe eller bibliotek af alle de øh, elementer, som vi vil inddrage i spillet. Og det kan være øh, alle de billeder, vi vil bruge, alle de sprites, som det hedder, øh, vi vil bruge, og det kan være, det kan være, det kan være lydfiler, det kan være kodestumper, stumper kodefiler og alt muligt andet. Så det er biblioteket af alle de ting, der man, man bruger i spillet. At man importerer et billede ned i den her Assets-folder, som det hedder, betyder ikke, at det kommer med i spillet. Det betyder bare, at den er klar til at blive brugt i spillet. Det er først, når man laver et spilobjekt, et, et gameobjekt, Øh, og det kommer herop, at man kan se øh, det objekt, man, man bruger i, på selve spilfladen. Det vender jeg tilbage til i en senere video. I kan se, der ligger allerede et, øh, et objekt her, der hedder main camera. Øh, og det er selve kameraet, som er i spillet og som viser øh, spillet, kan man sige. Og I kan se hernede i, i den her scene view, der er der et camera preview, så man kan se øh, et lille overbliksbillede over, hvordan scenen den ser ud lige pt. Over til højre herover, der har vi så det, der hedder inspektoren. Og øh, det er her, man kan lave alle mulige indstillinger på de enkelte spilobjekter, man, man har i spillet. Så lige nu der har jeg markeret øh, objektet Main Camera, så det er kameraobjektet, der er i spillet det er eneste objekt der er i spillet øh, lige PT, øh, så man kan ændre en masse indstillinger på. Øh, der er forskellige komponenter man kan, man kan lægge på sine objekter, og det vil vi også vende tilbage til senere hvad hvad det er for noget. Øh, så en sidste ting jeg vil nævne her det er øh, den her lille række af knapper herop, øh, som man kan bruge til at og, hvad hedder det? Uh, translatere sine objekter, det vil sige flytte på dem, gøre dem større og dreje dem og så Hvis jeg vælger hånden, så kan jeg flytte scenen med musen. Hvis jeg venstre klikker, så kan I se, så kan jeg sådan ligesom flytte rundt på scenen. Med en en rulleknap på uh, musen så kan jeg også zoome ind og ud. Hvis jeg vælger øh, krydset her med pilene, så får jeg øh, nogle øh, nogle pile på mit objekt, øh, som jeg kan tage fat i med musen for at flytte objektet. Så hvis jeg tager fat i den røde her, så kan jeg flytte kameraet en smule til højre eller en smule til venstre. Og hvis jeg tager fat i den grønne, så kan jeg flytte kameraet op og ned. Det hedder at translatere øh, objektet. Det vil sige at ændre dens position. Læg mærke til under transformationen herover transform objektet. Undskyld, transform komponenten, at positionen den ændrer sig. Hvis jeg hiver kameraet opad, så kan I se at y-koordinaten den ændrer sig og bliver større og større. Og hvis jeg hiver kameraet til højre, så kan I se at x-koordinaten den bliver større og større. Z-koordinaten har noget at gøre med det som vi snakker om før, hvor hen at kameraet det er i i, i en z-akse som vi ikke kan se når vi ser det i 2D. Det var altså, hvis jeg vælger øh, krydset heroppe, hvis jeg vælger den her med de to buede pile, så kan jeg rotere mit objekt. Øh, så jeg tager, kan tage fat her, og så kan jeg med musen øh, dreje objektet, rotere det, og I kan se, at det er en rotation om, om z-aksen, så det er z-rotationen, der ændrer sig over i transform-komponenten øh, herovre, det er det tal, der ligger herover. Hvis jeg holder øje med det tal, så kan I se, at det ændrer sig. Og den sidste, som er vigtig her, det er den, der hedder skaleringen. Øhm, her får jeg nogle knapper, som jeg kan bruge til at skalere mit objekt. Gør det større i y-aksens retning, eller gør det større eller mindre i x-aksens retning. Det kan jeg ikke gøre med kameraet, men det kan jeg gøre med andre objekter, jeg har hævet ind. Man kan også ændre positionen og rotationen og skaleringen direkte ved at taste tallene herover, så nu vil jeg flytte, flytte, kameraet tilbage til udgangspositionen, som var x lige med 0 og y lige med 0, og rotationen den skal være 0. Så der skriver jeg 0 der, og skaleringen skal være 0 begge steder. Så nu er vi tilbage ved udgangspunktet. Så det var lidt om selve brugfladen, og dermed alt for denne video. Moin!